Føler du dig tung, når du står på jord? Det er tyngdekraft, usynlig men stor. Alt der har masse bliver hævet ned, men raketter vil bryde fri, de vil væk herfra med besked. Når vi snakker om at slippe fri, vi mener mod kraften, der binder dig og mig. Tyngdekraften trækker, du mærker den hver dag. Den holder dig fast, den tager aldrig et tag. Men hvorfor kan en raket stige op mod sky? Det starter med Newton, en lov du bør ty. Newtons tredje siger, presser du en vej, kommer reaktionen, den skubber igen dig. Raketten fyrer gassen lynhurtigt ned. Den kraft den skaber, sender stål op i led. Som når du hopper, presser fødderne hårdt. Men raketter bruger brændstof, det er der de er smart. Det er der de er smart. At bryde fri kræver energi. Der skal brændes brændstof, det er svært at forbi. Raketter er tunge, især i starten. For at slippe jorden, forlader de farten. Mange tror de slukker for tyngdekraftens bånd, men raketten kæmper stadig selv højt over land. Den må brænde motor indtil den er fri. Først ud i rummet bliver modstanden mini. En misforståelse mange har. Raketten må tænde, ellers falder den snart. Men når den først svæver derude i det blå, er der næsten ingen modstander, den kan bare gå. Raketter strikker deres trin, flere sektioner med brændstof og maskineri indeni. Når et trin er tomt, bliver det smidt væk, så raketten bliver lettere og den stiger i et stræk. Og den stiger i et stræk. Brud fri fra jorden, raket på vej. Kæmper mod kraften, der binder dig og mig. Så næste gang du spørger, hvordan må de gør, tænk på gastrin og fysisk humør. Tyngdekraft trækker, men teknik finder vej. Sådan flyver raketter, og det er vejen til dig. Og det er vejen til